her ned i bunkeren her. Hvis du kan tænde din lampe, og kan du skrue op for din? Det vi har gjort, det er, at vi har kørt inden for Oslo. Så har vi fået nu, at Johnny og Ronny skal på tur. Så det, der handler om nu, det er, at jeg skal have nogle skud, hvor de tager det her grottegear på. Det her, nu skal vi under jorden, hjelme og noget overtøj og sådan noget. Så vi skal have ankomsten. Så det er planen nu. Jamen, jeg skyder på 5D Mark 4, og jeg har rigget dem begge to op for at få med lyd, for at få de her nat-sound, så jeg får deres dialog omkring, om nu skal vi herind og sådan noget, til at starte filmen. Og så er det egentlig, at de gør klar, tager gear på. Det er sådan en rigtig god startsekvens, så det er min plan nu. Jeg har ikke været op og kigge på området nu, så det er også lidt nyt for mig, så jeg tager det nu, som det kommer. Lige nu skal vi have indgangen til grotten. Og jeg vil gerne have det fra to vinkler. Jeg vil gerne have det fra sådan lidt vidvinkel. De skal over hegnet her. Og så vil jeg have glide track med de her i forgrunden. Så det er det, jeg er ved at sætte op til nu. Vi skal til at ind og fotografere. Og vi er sådan ret tight space. Så jeg skal have noget vidvinkel på for at kunne få den her situation. Så jeg skifter til 16-35. Ja, det er jo kongeobjektiv, hvor jeg både kan gå lidt tæt på, men også få det her super vidvinklet på full frame. Så det er det, jeg er gang i lige nu. Hvad med det mystiske følelsen og så meget? Det er ude. Og så prøver du bare at stå, ja, sådan lidt med siden til. Og du vil tage billedet hernede fra. Det vi har gang i nu, det er, at vi har planlagt dagen. Fordi jeg er lige ankommet til den her fede, gamle, tyske bunker, som vi skal skyde i. Så det er også for at se lokationen og idéudvikle. Forstå Johnny, hvad det er for nogle billeder, han gerne vil lave. Og hvad det så er, at jeg skal filme for at få den her historie om, at de er på opdagelse. Så det er jo sådan noget med at tænke hurtigt og forstå hele historien på hvad kan man sige, meget kort tid. Og det er det, jeg synes er det fede, jeg laver video. Det er det her med at bygge historien op. 2 sekunder. Prøv lige at tage hovedet ned til igen. Ned til søgeren. Det kommer jo til at blive mørkt, for Johnny han vil gerne vise historien om mørke, at det er mørkt. Og det må min video også afspejle. 5D Mark 4 håndterer ISO sindssygt godt, eller mørke. Og det gør jo, at det er den, jeg har valgt til den her opgave, fordi jeg vidste, vi skulle ned under jorden. Så det er jo et bevidst valg af det rigtige værktøj. Vi har skudt, de er kommet ind i den her bunker, og det gør, at nu skal vi have vist, hvordan Johnny fotograferer, hans tilgang til fotografiet. Og jeg arbejder med sådan en steadicam, eller gimbal, som gør, at jeg kan lave nogle utrolig rolige bevægelser, og som gør, at det får sådan en flydende form. Så det vi faktisk er i gang med, det er jo at bruge kamerets evner til at arbejde i mørke. Jeg skyder lige nu på ISO 6400. Det er jo helt vanvittigt, men det skal nok blive super fint. Men det, der er vigtigt for mig, det er også at få sådan en bevægelse ind i kameraet. Det kan man bruge historiefortællemæssigt til ligesom. Altså, det er sådan et billede med at ligesom næsten at vise, at man kommer ind i Johnny, ind i hans tanker. Jeg tror, det her det bliver afslutning. Det er den afsluttende scene, for Johnny han siger, vi har den. Vi har den, jeg kommer. Så lader jeg kameraet fortsætte med at være uskarp for de her lækre bouquet lys, der er i baggrunden. Og det er hele tiden den her, man søger, hvordan starter man sådan en historie, og hvordan kommer man ud af den naturligt. Og det her øjeblik, hvor man siger, okay, der var den, det er det fede. Altså det er, når man kan tænke sin historie og have de her points. Så jeg tror, jeg har afslutningsscenen nu. Fedt. Tak.
Thank you.